Hvad? Sig hej. Hvad siger du? Hvad siger du? Hvor skal vi hen? Vi skal til... Yeah, kom, let's go. Jamen altså, nu skal vi lige... Wow. Det er vores... Hvor er du henne? Kan jeg sige hej? Hej. Jamen nu skal vi... Nå, vi er nødt til at tage en lille video først. Så kan jeg vise den lige senere, når vi er færdige. Så skal vi børne her. Kom. Jeg kan godt holde dit øje. Tak. Så kan vi holde dig i hånden. Ja. One second, hold on. I wanna do this over here. Hvorhen? Der? Ja, den er flot. Er det ikke dejligt? Alright, let's go. Jeg kunne gøre det med min fod. Pas på. Hvad? Det er rigtigt. Det er meget smart. Vent lige. Den her vej. Give me the keys. How about a kiss there? Where's that? Where's that? That a girl. Jeg tryk på den der knap der. Den anden? Ja. Meget hård. Sådan. Lidt. That a girl. Tak. That a girl. Fantastic. Thanks. Come on. Jeg kan se din numse. Thanks. That a girl. Come. Den vej. Inside. Have a seat. Kan du lige sidde nede der, ikke? Tak. Tak. Let's see here. Yes, this is our nice home. Vi åbner bare vinduet her. Wow. Jamen, jeg skal lige sige hej. Sig hej. Hej. Sig ikke hej. Hej. Ja, når jeg er færdig med at optage, vi optager lige nu, så du skal lige sidde ned, så vi kan lige sætte din sikkerhedsbælte på. Og så kan vi... Din nøgle ligger der. Der. Tak skal du have. Tak skal du have. Jeg ligger lige i stranden. Stram. Kan du sige stram? Stram. Alright. I don't know how the hell we're gonna do this. Vi skal have sikkerhedsbælte på. Og så tager vi til børnehave. Eller kører vi til børnehave. Børnehave. Kan du sige børnehave? Børnehave. Børnehave. Alrighty. Nu skal vi... kommer 150 biler lige nu, ikke også? Jamen altså, kan jeg vinke farvel til vores hus? Farvel, sol! Vi ses igen! Vi ses igen. I morgen. Nej, senere.
skal du hygge dig i børnehave. Du gider ikke hvad? Jo, men ved du hvad? Nu skal vi være lidt glade, fordi nu skal alle mennesker se den her lille video, ikke også? Vi lavede. Okay? Det bliver dejligt vejret. Hvad sagde du? Er der regn? Er der regn? Nå. Okay. Yes. Kan du synge den? Det var når den vægter kommer og giver kager. Er der regn? Ja. Jeg kan godt huske, at du ikke var med til Lanternefest. Jeg var ikke med til Lanternefest. Nej, det var mig. Ikke dig. Det er fordi, vi ikke inviterede dig. Var jeg ikke inviteret? Nej, det så jeg så ikke Nej. Okay. Det kom så ikke. Jeg vidste Nu skal vi lige se. Ej, lad os se. Hvem er først? Hvem er først? Nu er vi næsten i børnehave. Ah! Kan du se yes? Yes. Sig hej. Hej. Vis hej. Hej. Jamen altså. Og jeg lover dig, at vi køber en is, når far henter det i dag. Skal vi se det? Det er en aftale. Det er en aftale. Skal vi have noget musik, eller? We got it. Kommer der børnehave? Ja. Ej, jeg kan se hvor meget grønt det er rundt omkring. Det er bare grønt over det hele. Er det ikke flot? Kan se hvor heldig du er. At du kan være i sådan en rigtig fin børnehave. Kig. Nu se, alle de grønne. Er det der grønne? Tak skal du have. Thanks. Se, så er vi der.
Ej, er du heldig. Du er så heldig, Annabelle, at du kan være med til sådan en. Hej. All right. Nu skal vi. Er du klar? Annabelle, det er bare kommet over det hele. Du er lige lagt pres. Kom. Ja. Er der girl. Hop. Skal jeg sige hej? Kig. Her. Hej. Hej. Skal du holde den her? Det holder. Vi skal lige. Vil du holde op? Okay. Jeg ser alle de børn her. Kan I se hej? Der er rigtig mange børn. Ej, du er heldig. Du er heldig med de børn. Skovbørnene her og her. Det kan simpelthen ikke være bedre. Ja. Det er Mike. Det er alle sammen her. Hej. Kan I se hej? Ja, og det dufter godt. Hej. Se. Alle de venner. Og så er det Mike. Nu skal jeg sige hej, Mike. Hej. Sig goddag. Nu skal de. Annabelle. Kig. Sig farvel, Annabelle. Annabelle, sig farvel. Sig farvel.